til Nej, hvad fanden? Ja. Jeg har 3 personer med mig i kveld, som alle skal konkurrere i at fortælle rigtig drøje historier for virkeligheden. Ja, for virkeligheden. Og de får point, om de klarer at få en Nej, hvad fanden? Morten, du var den sidste lørdag. Var det jo den sidste ugen? Ja, jeg kigger lidt på Theo. Ja, super dejligt, ja. Godt, ja. Mark, du vinder. Ja. Da jeg var en lille dreng, så samlede jeg på hundefiser. Nej. Jeg puttede hundefiserne mine i et fiseglas. Og når jeg åbnede fiseglasset på min farfar, så han lugtede på det, så sagde han, du er min favoritbonbon. Nej, hvad fanden? Ja, og det var en rigtig kickstart for dig, der er Morten. Ja, ved du, jeg tror, jeg vil have dine bøn. Tak. Ja, Mary. Jeg skal. Ja, er du klar? Ja. Jamen, det er godt, for det er din tur. Okay. Altså, jeg sat på stranden, ikke? Og så kiggede jeg med min kikkert ud på havet. Og pludselig så blev jeg helt sort. Nej. Ja. Og så opdagede jeg, at jeg har min kikkert ind i røven på manden for mig. Hvad? Og i dag så er vi gift og har 3 børn. Nej, hvad fanden? Det var en meget romantisk story der, Mary. Det var det. Ja. Kan du det? Ja. Ja, vi ikke det om dig. Nej. Nej, det har vi ikke. Ja. Ja. Så jeg var hjem fra ferie, og så... Nej, hvad fanden? Det er ikke point. Nej. Skal jeg blive med det? Hvad? Nej, fanden. Hvad? Ja, jeg synes, Kanote skal blive disqualified. Satan, mand. Du må være completely out of your mind. Nej. Ja. Hey, pointsystemet er fuldstændig bananas, ikke? Ja. Vi får afgjort det hele med en stringtruse-battle! Yeah! Okay. Pay attention. Hvor mange stringtruser falder det fra Takkeliga nu? Ja. Yeah. Hvor mange var der? 5. 3. Mine damer og herrer, vi har en mastermind i Roma. Ja. Og han er til Morten, og han